Venner, så er det tid til at vise røv. Og det mener jeg i ordets bogstaveligste forstand. At hænge med røven ud af vinduet på en Peugeot 206, mens den adstadigt cruiser gennem Nyhavn med 10 km i timen i myldretid om mandagen, er en undervurderet glædelig oplevelse. Og hvis du kan mærke, at vinden blæser koldt op ad ryggen, så blæs igen, den kan tage det. Og det her er ikke en udfordring til de få, der tør, men en opfordring til alle jer, der synes, at det er infantilt og platprovokerende, og de ført har bedre ting at bruge jeres tid til. Hvad dog? Hvad er vigtigere end at vise røv? Forretningsmiddag, frisøraftaler, fodboldfanatisme, fastfood, fyringsrunder, feriekataloger, folkeafstemninger og feng shui, sammenlignet med en uvurderlig oplevelse og livslang samtaleemne. Venner, det er tid til noget sjov. Det er tid til at minde dagligdagen om, at den har feriepenge til gode. Tid til at løsne livrem og seler, og husk at smile, mens du gør det. Tænk, hvis der var en, der tog et billede for at bevise, at han tør det, mens du gør det, og så gør det. For venner, det er tid. Det er tid til at vise røv.